Mit navn er Andreas Rydkøbing, og jeg er direktør i Steno Diabetes Center Sjælland. Og jeg møder ind i Holbæk, det er rigtigt, men jeg arbejder ligeligt med alle hospitalsmatrikler i Region Sjælland. Vi har samarbejder med alle kommuner, og vi har også masser af gode samarbejder med almen praksis. Steno Sjælland er ikke ligesom de andre Steno-centre i den forstand, at vi har ikke samlet diabetesbehandlingen et sted i regionen. Vi har ikke bygget stort i glas og stål, men vi arbejder tæt sammen med de eksisterende faglige miljøer, de eksisterende forskningsmiljøer, som vi så arbejder på og sammen at forbedre behandlingen for diabetes, uanset hvem man er, hvilke sociale kår man kommer fra og hvorhen i regionen man bor. Så det er et af vores hovedformål. Det andet er sådan set at forebygge, at især sårbare udvikler diabetes. Og det åbner jo heldigvis for mig en kæmpe stor mulighed for at arbejde netop med strukturel forebyggelse. Og det er det, som jeg vil tale om nu. Er det her, den jeg skifter med? Det er det. Som I kan se her på det her kort, og mange af jer kender jo godt til den hårde og skinbarlige sandhed, så har vi nogle særlige udfordringer i Region Sjælland. Det er vi ikke helt alene om, fordi der er jo en voldsom udvikling i forekomsten af type 2 diabetes i Danmark. Men som I kan se, så er der særligt rødt nede hos os, og altså en udfordring, som vi skal tage rigtig alvorligt. Vi får ikke så meget hjælp fra staten, politikerne, som vi kunne ønske os. Men det siger vi sådan set bare i skyndingen, mens vi så haster videre til at fokusere på de ting, som vi faktisk kan gøre selv. Det er vanskeligt at arbejde med strukturel forebyggelse, og det er en af pointerne i dag for mig, men det kan lade sig gøre. Noget af det, der gør det svært for vores kommuner i regionen, det er, at der er relativt mange små kommuner. Og det betyder noget for, hvilken kapacitet og udviklingskraft der er i den enkelte kommune. Det betyder noget for deres mulighed for at rekruttere gode folk. Vi har også en hel del landkommuner i Region Sjælland, som giver sine egne udfordringer i forhold til helt lavpraktiske ting som afstande, transport. Når vi samarbejder med Lolland Kommune for eksempel, jamen så er der jo op til 45 minutters afstand fra det sundhedscenter, vi samarbejder med, og til den yderste borger. Og det er altså nogle ret konkrete udfordringer, som gør det svært at skabe nok kraft, kapacitet og nå alle de borgere, vi gerne vil nå. Den her fine model er jeg rigtig glad for, og jeg er utrolig glad for alt det arbejde, Vidensrådet for Forebyggelse har lavet. Vi har fået forklaret de her forskellige niveauer, man kan arbejde på, og det viser jo så også til gengæld, hvor en organisation som Steno Sjælland kan arbejde. Vores arena er jo så inde mod midten, tæt på borgerne, tæt på det kommunale personale, men altså også tæt på det område, hvor vi samarbejder og skal samarbejde. Kommuner selvfølgelig, almen praksis, dele af regionen og så civilsamfundet, og det kommer jeg en lille smule nærmere ind på. Som sagt, så samarbejder vi med alle kommuner i Region Sjælland. Samarbejderne ser lidt forskellige ud, men vi har 3 forebyggelsespartnerskaber, 3 forskellige steder i regionen, som er dem, jeg gerne vil forklare lidt mere om i detaljen. Som I kan se herovre til højre, så har vi vores kommunebaserede partnerskaber, som er det, der er interessant her i dag. Køge Kommune har vi et forebyggelsespartnerskab, som fokuserer på mænd i den erhvervsdygtige alder, erhvervsaktive alder. Vi har et børne- og unge fokus i Vordingborg Kommune, og det samme i Odsherred Kommune. Vi arbejder meget tæt på kommunen,
Og vi arbejder på en måde, hvor vi samarbejder med alle kommunens forskellige forvaltninger, som vi så samler i en samlet indsats. Det er sådan set kommunen, der styrer partnerskabet. Det er kommunen, der beslutter prioriteterne. Det er kommunen, der beslutter, at de vil det. Vi forsøger så at understøtte processen. Vi kommer med noget faglighed. Vi kommer med muligheden for at facilitere. Og vi kommer også med muligheden for at finansiere dele af de initiativer, de så sætter i gang. Det er ret små penge, vi taler om, men alligevel så har vi erfaring med, at selv mindre investering sådan set kan sætte en rigtig positiv bevægelse i gang. Så det vil sige, når man kigger på vores partnerskabshus herovre, jamen så er det så den enkelte kommune, der selv har prioriteret, hvad søjlerne i det her partnerskab skal være. Og der er boligområder her, foreningsliv, skoler, infrastruktur og så hele bevægelsesområdet og DGI. Vi har ikke, som sagt, mulighed for, og det er heller ikke vores opgave i Steno, at drifte noget af det her, men vi er i stand til at skubbe på en udvikling. Perspektivet for os er, at vi samarbejder med de her kommuner, vi får igangsat aktiviteter med henblik på at så kunne stor skala udvide i resten af kommunerne i Region Sjælland. Så vi har selvfølgelig et stærkt fokus på den enkelte kommune, den enkelte aktivitet, men vores perspektiv er hele tiden, at det skal være noget, som er til at gå til for andre kommuner i regionen. Vi tænker lidt på de her partnerskaber som vores forebyggelsesmotor, og der er så lidt forskellige elementer i det, som driver det. Igen, tak til Vidensrådet for forebyggelse. Det gennemsyrer sådan set vores arbejde, og rapporten beskriver også nogle af de elementer, der er rigtig vigtige i forhold til at lykkes med den form for initiativer, som vi arbejder med. Vi har det lange lys på. Vores partnerskaber varer i flere år. Vi har et stærkt implementeringsfokus. Vi bruger rigtig god tid på at inddrage. Vi har respekt for de politiske processer, at de tager tid. Vi har respekt for, at kommunen skal have flere folk med. Og så arbejder vi, som der også er blevet nævnt tidligere, med forskellige komponenter, hvor vi prøver at fremme det samme mål. Og jeg skal nok prøve at gøre det lidt mere konkret senere. Så arbejder vi på tværs af arenaer, og jeg tænker også, at det er meget i tråd med det, vi har hørt tidligere i dag, at man kan ikke isolere forebyggelsesopgaven i en kommune til en bestemt forvaltning. Alle forvaltninger har sådan set deres rolle at spille i forhold til den brede forebyggelsesdagsorden. Og vores oplevelse fra de her partnerskaber er, at der er en utrolig stor velvilje til at gøre det. Og samtidig er det jo så også noget, som de oplever er ganske svært at selv at drive og facilitere i dagligdagen. Og det åbner jo en fin spillebane for os. Ja, vi har jo... lad mig bare gå videre. Som sagt, så arbejder vi... Vores virkemidler, det er jo så de her strategiske midler. Og så har vi så de her partnerskabskonsulenter, som er ansatte hos mig, men som går på tværs af kommunerne for at hele tiden at sørge for, at der er stærkt fokus på, at man kan skalere, og man kan sætte den viden, der er hos os i spil. Og så er der også samtidig muligheden for via os og sammen med kommunen at skabe ekstra finansiering til nogle af de her aktiviteter. Så bare for at sætte proportioner på, at det vi har i midler til kommunen, det er 150.000 kroner i en 3-årsperiode i Odsherred, så det er ikke store beløb, der skal til. Og når man kigger på nogle af indsatserne, så er det faktisk nogle ret store dagsordner, som vi har kunne flytte bare på den her måde. Vi har et stærkt fokus på læring og evaluering, det kommer jeg også lidt nærmere ind på følgeforskning, og det er der også en særlig
pointe med, fordi selvom at vi egentlig godt ved en masse om, hvad der virker i princippet, så når man arbejder med en kommune, når man arbejder med partnerskaber, ja, så er der en masse, som man faktisk ikke ved præcis, hvordan at man skal gøre på den mest hensigtsmæssige måde. Og det lærer vi af undervejs, og vi har et rigtig stærkt samarbejde med Center for Klinisk Forskning og Forebyggelse, som sørger for at følgeforske og sørge for, at vi får lært noget af alt det, vi har gang i. Ja. Lad mig bare gå videre. Her er eksempler på nogle af de aktiviteter, vi har sat i gang. Og jeg har måske særlig lyst til at fremhæve nogle af dem. Skolemad har vi arbejdet ret meget med op i Odsherred. Fokus på morgenmad, på tilgængelighed af drikkevand i løbet af dagen. Igen en relativt lille indsats økonomisk og sådan set også arbejdskraftsmæssigt, men et stort politisk arbejde, en længere proces, men som har bragt os tæt på noget, der jo er rigtig, rigtig vigtigt i en forebyggelsessammenhæng. Vi har også et super spændende projekt, som jeg helt ærligt ikke ved om virker, men som handler om at udskyde alkoholdebut ved hjælp af at udskyde konfirmationsalderen. Og det er ikke en idé, der er kommet fra Steno. Det er kommet fra kommunen selv, fra samarbejdet med civilsamfundsorganisationerne, og det er blevet besluttet. Nu prøver vi. Vi ser, hvad der sker. Vi kan sagtens følge argumenterne, og igen, hvis man tager evidensbrillerne på, jamen man kan godt forestille sig, at det virker, men vi ved det jo ikke. Og der er jo en risiko for, at vi hyperfokuserer på et bestemt element i alkoholdebuten, som i virkeligheden er uafhængig af konfirmationen, men nu prøver vi. Og det vi i hvert fald har fået ud af det, det er, at der er et kæmpe fokus på lige præcis det her spørgsmål omkring alkoholdebut, omkring konfirmation. Så selvom at den første generation udskudt konfirmationsalder først kommer om nogle år, så er det altså en politisk dagsorden, der fylder rigtig meget i Odsherred nu. Og det i sig selv, tænker jeg, er en positiv ting. Vi har også nogle ret fede, også relativt simple initiativer omkring åben hal, som igen kan være en simpel ting, men som ikke er blevet gjort, og som dybest set handler om at have rigtig gode, fornuftige, forebyggende initiativer, der sådan set er tilgængelige på det tidspunkt, hvor at de unge mennesker har tiden til det. Der har vi haft nogle gode samarbejder med DGI og selvfølgelig med forvaltningen. Og igen, det er ekstremt få midler, der skal til for at sørge for, at lyset er tændt og varmen er på, og at der er nogen, der sørger for, at der bliver lukket og slukket. Det er ikke alt sammen fri leg og vild vesten. Når vi arbejder, sørger vi selvfølgelig for at have vores baggrund og vores data på plads. Vi har arbejdet med tæt med Odsherred Kommune omkring at få vores data på plads og få identificeret målgrupper. Vi arbejder også med de her unge profilanalyser som udgangspunkt for når vi vælger de her forskellige initiativer. Som sagt, så kender vi jo godt til evidensen for forskellige initiativer og indsatser. Men den er ikke så en til en. Det er ikke til at plukke ned fra hylden og bare og putte ind i en kommunal kontekst. Så det her med, når man arbejder i partnerskaber, der er der jo en masse, vi sådan set ikke ved. Vi ved, at områder som alkoholdebut, rygning og andet, at det ikke er én ting, der driver det frem, men at det er en sammensurium af flere ting. Og derfor arbejder vi også på forskellige dagsordner inden for de forskellige områder på samme tid. Vi prøver som sagt at lære af det undervejs, for at blive klogere selv, for at kommunen kan blive klog, men altså også fordi, at vi hele tiden har det her fokus på,
at selvom vi har det her tætte samarbejde i 3 kommuner, så er perspektivet hele tiden, at det skal kunne skaleres til de andre kommuner. Og der er jeg rigtig, rigtig glad for, at Center for Klinisk Forskning og Forebyggelse er med på hele den her rejse i den måde, vi arbejder med de her partnerskaber på. Det var ordene herfra. Tusind tak for opmærksomheden. Tak skal du have, Andreas. Jeg noterer mig, at du har fået en svag sjællandsk accent. Altså, selvom du bor i Malmø, det kunne jo tyde på, at du er for meget på arbejde og for lidt hjemme. Du ved, man skal tilpasse sig. Det er det, du gør, ja. Og jeg skal bare lige høre det med konfirmanderne. Har I fået kirken med på det her? Ja. Ja. Og du har ret, altså man skal finde partnerskaberne mange steder, men kirken har været en rigtig, rigtig god og stærk samarbejdspartner i den her sammenhæng. Det havde jeg ikke lige set for mig skulle være en del af mit arbejdsliv. Den har du ikke set komme, nej. Jeg har dykket ned i jeres 5-års evaluering. Steno-centrene er sådan cirka 5 år gamle, plus minus. Og der er mange interessante tal dernede, men et tal, jeg har faldet over, det er skolepiger. Andelen af skolepiger med stress, og diabetesstress selvfølgelig for dem, der er diabetikere, de er dårligt tilpasset i skolen, de sover dårligt osv. Hvordan, når I får sådan nogle tal i hånden, hvad gør I ved det? Ja, altså på diabetesstress er jo en konkret opgave, som knytter sig til det personale, der arbejder med patienterne. Det er i hvert fald opgaven for os, om jeg så må sige. Det er en stor og vigtig dagsorden. Det er jo også en bred dagsorden, så fordi at det her med, at en kronisk sygdom og en potentielt livstruende sygdom, den belaster den enkelte patient og familien. Det er ikke unikt for diabetes, og det er en stor vigtig område, som vi arbejder med. Vi arbejder på at kunne lave en sådan en stepped care model, fordi at ligesom på mange områder, så er der jo nogle, i den mildere grad, så handler det om samtale og støtte. Det handler om, at familien får fokus på det, og så kan det jo udvikle sig til noget mere krævende, hvor at man skal iværksætte større initiativer. Men det er jo ømt på den måde forstået, at meget af den generelle mistrivsel, som jo også kan falde ind her, det er jo noget, som vi ikke er herover, og som den her dag i dag handler om. Der gør vi ikke så meget i Steno Sjælland, hvis jeg nu skal være helt ærlig. Nej, for det står der faktisk også i rapporten, at forældrene og børnene efterlyser, at I rækker mere ud til skolerne og andre af institutioner i deres liv. Men har I ressourcer til det? Altså er det det handler om? Ja, det har vi. Altså man kan sige, helt konkret har vi i forbindelse med vores opstartsforløb på når man er nydiagnosticeret med diabetes i Region Sjælland, så har vi muligheden for at lave dels familiebesøg, altså hvor at man med den nydiagnosticerede får mulighed for at invitere venners forældre, bedsteforældre og andre til et fælles møde, hvor man så taler om, hvad diabetes er, hvordan man behandler osv. Vi laver også skolebesøg, altså hvor vi sørger for at klæde så godt vi kan det faste personale på skolerne og i daginstitutionerne på til at varetage behandlingen af de her børn, så alle føler sig trygge. Men jeg kan også samtidig sige, at for nogle kommuner i Region Sjælland, så tager de den her opgave rigtig alvorligt. Kommer til alle de her møder, vi sætter i stand, netværksmøder, skolebesøg, og vi har også tilsvarende initiativer mod forvaltningen, men der er altså meget stor forskel på muligheden og villigheden til at deltage i det her arbejde. Og nogle gange helt tydeligt handler det mere om ressourcer, end det handler om velvilje, og andre gange så møder vi også desværre mangel på forståelse for, hvorfor det er nogle vigtige elementer, vi arbejder med. Steno-centrene er jo sådan set en ret fantastisk institution, i og med, at man kan kombinere forskning, uddannelse og behandling og monitorering og hvad ved jeg på en gang. Og forebyggelse. Og forebyggelse, ikke mindst. Men det er vel også en lidt sårbar konstruktion, i og med, at der er jo en del fondsmidler inde i det her, og hvad nu hvis de fondsmidler ikke fortsætter
Hvad er sådan horisonterne her? Det er rigtigt, og det er mig pinligt bevidst om, og det betyder for mig og for ledelsen af Steno Sjælland, det er, at de initiativer, vi sætter i gang, dem skal vi have et meget tydeligt bæredygtighedsfokus på. Vi skal sørge for, at vi sætter initiativer i gang, som man kan se for sig, kan blive sat i drift i klinikken, når vi har gennemført vores initiativer. Og det handler sådan set om at være rigtig tæt på klinikken, når vi udvikler vores initiativer, og sørge for, at de her overgange fra fondsfinansiering til driftsfinansiering foregår på en rigtig fornuftig måde. Vi er, som du siger, halvvejs i Steno Sjælland i vores bevillingsperiode, og vi skal jo være i stand til at ikke eksistere, uden at alle de initiativer, der er blevet sat i gang, de forliser. Og nu når du har læst vores 5-årsevaluering så grundigt, så har vi faktisk demonstreret, at vi er i stand til at gøre det, nemlig at gå fra vores projekter og initiativer til, at de bliver sat i drift. Både i regionerne, men altså også i kommunerne. Det er bare en del af arbejdet. Det er en del af livet her. Er der spørgsmål hernede fra salen? Nej. Jamen, så skal I have en kop kaffe. Vi holder kaffepause. Tusind tak til dig, Andreas.